Jeg ved, hvad I tænker. I tænker, yay! Og det er der også god grund til, for det er nemlig DIVOLITID på Flamesman 1. Det var måske lidt for meget. Og denne konkurrence, den bliver rigtig fed, for der er faktisk to vinder, og to vinder kan vinde nogle fede præmier faktisk. Vi trækker to vinder, en første præmie, som vinder nummer 1, der bliver trukket for, og så en anden præmie til den nummer 2 vinder. Det betyder selvfølgelig, at første præmien er bedst, og så kommer anden præmien. Men lad os se, hvad I kan vinde denne her gang. Første præmien vil kunne bruge dette smukke school candy cover til sin iPhone 4 eller iPhone 4S. Det dur og er uåbnet. Med dette cover vil han også vinde dette her. Super Snow. Lav dit eget sne på under 10 minutter fra kustof.dk. Er du træt af gamle, kedelige iPhone 4 i hvid, iPhone 4 i sort, eller bare i det hele taget bare din iPhone i kedelige farver, så vil anden præmien kunne vinde sådan en stickers tingeling du dut bam bam fra Fashion Style. Både til iPhone 4 og iPhone 4S, det er sådan klistermærker, som du kan putte på. Jeg glemte lige at sige, med det her eller med det her cover, der følger der også en screen, en clear screen protector med. Det kan I lige se lige om lidt. Ja. Her har vi ligesom første præmien. Det er de to ting, man kan vinde, som jeg lige har snakket om. Og her har vi anden præmien. Det er også den, jeg lige snakkede om. Vi smider nok også en masse andre fede ting med til begge gevinster. Det har vi bare ikke fundet ud af endnu. Så alt du skal gøre for at vinde dette er, skriv en kommentar nedenunder, hvor der står, jeg deltager. Og så skal du være subscriber og ikke andet. Du må gerne like videoen, hvis du har lyst. Du må gerne add til favorite. Du må gerne dele den på Facebook, på Twitter, på Google+, på Instagram, på Yahoo. Del den, hvor du vil, hvis du vil have, dine venner også kunne vinde. Det eneste, I skal, er at skrive en kommentar nedenunder, hvor der står, jeg deltager, og så skal I være subscribed. Og så kan I sådan set vinde. Måske er I så heldige at vinde første præmie. Eller måske er I så heldige at vinde anden præmie. Begge ting er rigtig fede, og der kommer også en masse andre ting med, ud over disse ting. Så vil jeg også lige sige, at jeg er på ferie lige nu, så den her video er blevet auto-uploadet. Så derfor skal jeg lige have fundet en dato på, hvornår at den skal slutte. Altså konkurrencen. Den vil slutte den 27. juli. Du ved altså med et L og ikke et N, ikke? Det skal lige siges, at vi kan se, om du har subscribet til vores kanal. Så hvis du ikke subscriber, så kan du ikke deltage. Du vil automatisk blive taget fra, og har derfor ikke mulighed for det. Så derfor bliver du nødt til at subscribe for at kunne vinde. Og man kan ikke snyde sig til det, fordi det system, script, vi bruger, kan se, om du er subscribed. Tak fordi du så med i den her video. Jeg håber, du vil deltage i den her konkurrence. Hvis du gerne vil deltage, så husk at skrive kommentarer ned under og også til den her kanal. Vi ses næste gang. Ha' det godt til vi ses igen. Hej og ha' en god sommerferie til jer alle sammen. Ha' det godt til vi ses igen. Vi ses. Ha' det godt. Og husk at subscribe til Flamesman 1 og kommentere den her, hvor du skal stå. Ja, det er der.